I får lige en afslutningsvideo her også, hvor I kan se, man skal alligevel aldrig give op en solnedgang, men alligevel at være, det vil være rimelig cool. Så jeg ser lige igen, jeg ser ud som om der er ild i himlen, men det er evigt. Men nu vil jeg lige tage mine ting her. Så vil jeg gå op til bilen med den smukke solnedgang i baggrunden. Nu skal jeg lige ved at tage min telefon. Lige se. Det er lige syret. Det er sgu lidt rimelig sejt. Ja, man skal aldrig, Og det er svært at bære alt det her. Gejl. Samtidig med. Det er. Så i dag var der da i mindst en solnedgang. Det er mere end man kan sige, at der var i går. Over and out. Hey.